Velkommen til. Mit navn er Birgitte Ransau. Jeg er psykoterapeut og parterapeut og har firmaet Dans med livet nu. Min fornemste opgave er at hjælpe mine klienter med at tackle de kriser og udfordringer, som livet nu måtte byde på. Det kan fx være så sorg og tab, forandringer i livet, svære livsfaser, udfordringer i parforholdet, håndtering af stress og uro, håndtering af dårlig selvværd eller særlig sensitivitet, eller måske noget helt andet, som lige nøjagtigt forhindrer dig eller jer i at få den livskvalitet og leve det liv, som vi ønsker. Jeg ved, at det kan være rigtig sårbart, og nogle gange virke helt uoverskueligt at skulle række ud efter hjælp, når man ikke er på toppen. Det er rigtig vigtigt at finde en terapeut, som har de rigtige rette kompetencer til at kunne hjælpe med den problematik, du eller I kommer med. Men det er også meget vigtigt, at det er et menneske, hvormed at der er tryghed og kemi. Meningen med den her lille video er derfor at give dig eller jer en lille smagsprøve på hvem jeg er. Og måske en idé om, jeg kan være det menneske, der vil kunne hjælpe dig eller jer videre. Jeg har en baggrund som sygeplejerske. Jeg har over 27 års erfaring i at arbejde med mennesker. Mennesker, som ofte er i belastede eller vanskelige livssituationer. Det har derfor givet mig en god, bred menneskelig indsigt. Min terapeutiske uddannelse er integrativ, og det betyder i praksis, at jeg har en værktøjskasse med flere forskellige psykologiske værktøjer at trække på. Jeg har også specialiseret mig i mindfulness, imago parterapi og TRE, som er en kropslig metode til forløsning af stress, spænding og traumer. Jeg har derfor en bred vifte af forskellige tilbud og en mulighed for at kunne skræddersy en terapi, som helt er målrettet til dig eller jer og de problematikker og udfordringer, I nu måtte stå i. Det giver mig en stor glæde at arbejde med mennesker og opleve, når mennesker når ind og får foldet deres potentialer ud, kommer i kontakt med noget dybere i dem selv og åbner op for livsglæden. Tryghed, nærvær, rummelighed og respekt er nøgleord, når du eller I er i terapi her hos mig. Jeg er medlem af Dansk Psykoterapeutforening, hvilket betyder, at min grunduddannelse og min terapeutiske efteruddannelse lever op til fastsatte kvalitetskrav. Jeg er også underlagt foreningens regler omkring etik og tavshedspligt.